Saturday morning, jumped out of bed and put on my best suit. Got in my car, raced like a jet all the way to you. Knocked on your door with heart in my head to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Yeah. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I'm... Hvorfor er han skat? Det ved jeg ikke. Nå. Men jeg har fået at vide, at vi skal på ferie, og der er varmt. Og vi skal køre i 18 timer. Og vi skal sydpå. 18 timers transport. Det lyder bare drønhyggeligt. Det er godt, der er godt selskab. Hvad ved du mere? Hvem skal vi have med? Du vil gerne have mere at vide. Ja. Er du nysgerrig? Ja. Lider du? Lidt. Lider kun lidt? Så får du ikke noget at vide. Jeg lider meget. Nej, så Jeg lider lider- rigtig meget. Ja, nej, du lider ikke nok så. Jo. Nej, så får du ikke mere at vide. Jeg skal lide lidt. Det kan du ikke. Hvis du skal lide meget. Jeg lider rigtig meget. Jamen, jeg spørger dig igen senere så. Hvad med det samme? Var du lige ved at lægge pres på mig og sætte krav til mig? Ja. Nå. Er det så nu, jeg skal have en stor undskyldning med en forbeholdt garanti for, at du bare gør, hvad jeg siger på den tur her? Nej. Nej, Eller hvad? det ved jeg da ikke. Det ved jeg, hvad du tænker. Vi kan holde ind næste gang, skal vi det? Og så kan jeg få ledtråd. Vikingeborgen, Fyrkat, der kan vi også være. Der kan vi også holde ferie. Skal vi det? også hyggeligt. Ja. Jeg synes ikke, du skal begynde at sætte hårdt mod hårdt. Lider du? Ja. Lider du meget? Jeg har dig. Jeg lider hver dag. Det bliver en lang tur, inden du får noget at vide. Hvad gør du, siger du? Jeg lider. Hvad skal vi gøre ved det? Jeg skal have noget at vide. Skal vi have noget at vide? Jeg har det virkelig ikke godt. Jamen, hvad fakta har vi på bordet på nuværende tidspunkt? Så hvad har jeg sagt? Ikke hvad du tror, men hvad har jeg sagt? Og hvad har du fået? Vi skal køre i 18 timer. Det har jeg aldrig sagt. Vi skal køre... Jo. Nå. Du har sagt, at vi Har du skal... noget gas? Okay, 18 timer, siger Ja. du. Vi skal rejse i 18 timer. Ja. Ja. Vi skal køre. Du skal arbejde, mens vi kører. Ja. Det er rigtigt. Jeg skal også køre. Ja. Der er varmt. Ja. Jeg skal huske frækt undertøj. Yes. Meget Check. vigtigt. Badetøj. Ja. Så hedder det Bayern Tree. Der hvor vi skal hen. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg må ikke... Altså stedet. Ja. Ja. Selve. Der hvor vi har et værelse. Ja. Ja. Og der er mulighed for dyk i klart vand. Ja. Der var også en pool, ikke? Der var også en pool. Det kunne være, at de hænger sammen, de to. Det ved jeg ikke. Hvad? Altså vandet. Er der ikke klart vand i en pool? Jo. Har nu ligger jeg ordentligt i munden. Nej, fordi der stod, at man kunne dykke i klart vand. Kan du også i en Hav. pool? Stod der hav? Fordi det kan jeg ikke mindst til. Nej, det ved jeg ikke. Det står her. Det står her. Har vi der? En ledetråd Med visse ting. med ting, der er streget over, så jeg ikke kan gætte det. Med hemmelige ting. Og der er panoramaudsigt over havet. Så der er hav. Direkte strandadgang. Der er hav. Store solterrasse, te, kaffefaciliteter, tandplejesæt, Yes. Fedt. tøfler. Ferien reddet. Værelserne har kinesiske kabelkanaler. Ja. Dobbeltting. Det var godt, har jeg hørt. Der er afslappende massage og skyndelsesbehandling. Gæsterne kan slentre en tur på sandstrand eller dykke i det klare vand. I poolen. I havet. Nå, okay. Nå, Ja. så hvad er dit, når du tager alle de her fakta, og lægger sammen, hvad tænker du så? Hvor tror du så er det bedste bud på, hvor er vi henne? Jamen, det ved jeg ikke, hvor vi skal køre. Spanien, Italien, Frankrig, Grækenland, Det var så alle lande. Sydeuropa, nærmest der. Ja, det er også det eneste sted, så det rækker til. Ja, det er lige sådan her bort. Grækenland. Spanien.
er lidt træls, ikke med det. Det er sådan spændende. Og du kan ikke gætte det. Det er Italien, Grækenland, Frankrig, Spanien, dernede. Rusland, ja. Jamen jeg kan give, du må godt få et hint mere, vil du det? Du lige tager min taske, så ser du i rummet med computeren. Smal rum. Det her. Den der. Nej. Den der. Ja. Det her. Ja. Spændende. Der er en katamaran. Det er sgu da ikke herhjemme i Danmark. Det er sgu da ikke i Europa, det her. Ej, det kan godt have skildpadder. Nogle steder i Grækenland kan de godt have skildpadder. Hvor fanden skal vi hen? Skal vi til Østen et eller andet sted? Altså, jeg har ikke løjet på noget som helst tidspunkt, så der må være noget med dine fakta, du ikke har styr på. Nej, du har sagt, at vi skal ud og køre, vi skal rejse i 18 timer. Så vi skal køre til en lufthavn. Så skal vi flyve. Fuck, hvor skal vi hen? Til Maldiverne. Nej, er det rigtigt? Ja. Hvad? Seriøst? Hold det til. Jeg skal måske se en skændefarve. Synes godt om. Mega. Du blev ved med at sige, at det var... Ej, jeg måtte ikke have forventningerne skruet op. Jeg troede bare, vi skulle til Læsø. Ja. Seriøst, mand. Kan vi komme ud og dykke? Eller snorkel? Eller sådan noget. Kan det hele? Ej! Mega fedt! Vi skal tage så mange billeder. Jeg har også undervandskamera med, faktisk. Kan være, vi skulle bruge det til et eller andet. Det er godt, jeg husker badetøj. Ja. Ingen solcreme med. Så nu er der ikke så langt at køre, men det betyder i øvrigt, at det der med, at du er DJ, det stopper nu. Hvad så, skat? Hvor langt er vi? Vi er der nemlig. Wow. Det er også der skal ned på en. When I need motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She walks like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah, cause I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think Godmorgen, skat. Godmorgen, og tillykke fødselsdag. Tak. Kan du sove godt? Ja. Jeg vågnede lige på et tidspunkt, og havde ondt i maven. Hallo. Thank you. Du har lagt mærke til det fine vejr, jeg har skaffet os. Ja, det er så fint. Der må være andre, der har fødselsdag i dag også. Det kan ikke kun være dig. Udover lidt morgenmad, hvad skal der så ske der? Så skal vi ud og dykke. Ja. Ude i det sorte hav. Hvor der er hajer. Jeg har fået at vide, at der kun er revhajer. Jeg fik også at vide i går, at de havde set en enkelt tigerhaj, som den har jeg også mor sådan. Helt sikkert ikke forældreløs. Og der er hvalhajer. Skildpadder. Ja.
When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're 70. Baby, my heart could still fall as hard at 23. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms, kiss me under the light of 1,000 stars, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When When I need motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She walks like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah, cause I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no,